Vi står på Munkebo Rådhus. Det er første gang, at lokal-TV'en sender fra et kommunalbestyrelsesmøde. Årsagen er først og fremmest punkt 257 om lokalplan for skulptur, men også punkt 256, nemlig valg af klageråd på hjemmehjælpsområdet, kan sikkert have stor interesse for byens borgere. Økonomiudvalget kommer til indstillingen om at foretage følgende regulering og godkend. Mølkærskolen får 37.900, Troelskærskolen får 60.400, Svishavskolen får 45.800, Tandplejen må så af med 9.000 kroner indeværende år, og så Ungdomsskolen får 58.400. Det samlede beløb 193.500, det anbefales af det samme kasse. Den har vi godkendt. Så er der punkt 256, det er etablering af og valg til klageråd. Det er jo Folketingets beslutning om, at der senest 1. januar 1997 skal etableres klageråd på hjemmehjælpsområdet i alle kommuner. Klagerådet sammensættes af to byrådsmedlemmer, plus suppleanter, tre ældrerådsmedlemmer, også suppleanter, og en repræsentant for en invalideorganisation. Sidstnævnte skal modtage pension ved under 60 år og have bopæl i Munkebo Kommune. Og så er jeg opmærksom på, at vi har altså ingen organisationer, der er hjemmehørende i Munkebo. Klagerådets opgave er at behandle klager vedrørende hjemmehjælp, såvel kvantitative som kvalitative, det vil sige såvel mængder som kvaliteten af dem. Det kan behandles. Men sagerne kan være generelle eller have udgangspunkt i enkeltsager. Konkrete sager kan ikke behandles, men kan medvirke til, at der sker justeringer og ændringer i serviceniveauet. Altså, man kan ikke der sidde og behandle enkeltsager, men det input, der kommer fra enkeltsager, kan altså give anledning til, at man vurderer dels på serviceniveauet og dels på måske på nogle mindre. Der skal udpeges to repræsentanter for byrådet, plus to suppleanter. Og det er så fra Socialudvalget indstillet, at det er formanden Niels Løkke Nielsen og Tage Dam, der bliver medlemmer. Men Ove Christiansen er suppleant for Niels Løkke Nielsen,
og manden fra Erfurt er suppleant for tænderen. Og det er Lykke. Ja. Ja, det er jo en ting, som vi har behandlet i sociale udvalg, og vi er så blevet enige om at starte op med et klageråd fra den 1. august. Og det er jo sådan set også meget heldigt, at vi nu har fået lavet sådan for et fint udkast en brochure fra til vores hjemmehjælp, sådan så man kan se, hvad der foregår, sådan så man ved, hvad man har med at gøre. Så det er rart. Og vi glæder os til at få det samarbejde med invalidorganisationen og med de ældrerådsmedlemmer, der skal. Den brochure og hele samtaler, det er den servicedeklaration, som vi arbejder med for hjemmehjælp. Ja, vi har godkendt os i valgene. Vi går til punkt 257. Det er en lokalplan for en struktur. Byrådet har på sit møde 9. januar 1996 besluttet at støtte Munkebo økonomisk, samt at lave udarbejde en lokalplan for området ud for Krumbøl mellem Fjordvej og Munkebovej, hvor Krumbøl så kan opstille en skulptur i jern med en højde på 11,5 meter. Området har hidtil været omfattet af byplanlægget til 2010. Der omhandler et boligområde med lav overvejende uden bebyggelse, og hvor selve området er omtalt som gade. Lokalplanen åbner ikke for egentlige aktiviteter i området, men for en oplevelse af området. Kunst i området vil markere sig som et meget tydeligt varetegn for og velkomst til Munkebo med den lave bysilhuet umiddelbart bag sig. Der er en meget smuk udsigt ud over nordet fra fjordhusene og Munkebo Kro, hvorfor det er tanken at etablere en beplantning i området, der ikke ødelægger denne oplevelse, men på forsigtig vis afgrænser og strukturerer området, så det ikke som i dag flyder ud i omgivelserne og nærmest opfattes som et umiddeligt rabatterligt. Forslaget til lokalplan skal fremlægges til offentlig debat i en periode af 8 uger. Det vil sandsynligvis kunne ske fra den 19. marts til den 14. maj 96. Vi har tidligere modtaget en kopi af lokalplanen, som den ligger i udkast. Teknisk udvalg har drøftet det og oversat forslaget til. Vi vil anbefale, at planen fremlægges til offentlig høring og debat i perioden fra marts til 14. maj 1996. Tre medlemmer ønsker en udtalelse til på i planen om, at området ikke er egnet til opstilling af en skulptur i den størrelse. Økonomiudvalget oversender til byrådet med anbefaling af, at planen fremlægges til offentlig høring og debat i perioden 19. marts til 14. maj 1996. Vi havde jo på vores møde i januar måned en meget indgående debat om oplægget, som vi har modtaget fra kulturgruppen. Vi var alle sammen enige i vores betragtning på projektet. Vi måtte så også notere os, at det var en konkret placering, et konkret sted, man havde ansøgt om at få lov til at opstille skulpturer. Så med baggrund i det blev vi enige om at udarbejde en lokalplan, således at vi giver offentligheden lejlighed til at være med i en debat, mulighed for at komme med bemærkninger. Så det vi egentlig skal i dag, det er, at vi skal konstatere lokalplanen, og vi skal så oversende den til debatfasen, og så vil vi umiddelbart efter den 14. maj, da det skal en opsamling af sagen, således at vi kan få den på bordet her til den endelige afgørelse. Ja, jeg kan jo se, at teknisk udvalg, der er der tre medlemmer, der allerede på nuværende tidspunkt tilkendegiver, at de ikke synes, at den placering, der er foreslået i lokalplanen, er særlig bekvem eller passende. Jeg er enig med borgmesteren i, at det er et utroligt spændende projekt. Og jeg er også enig med, som det står i teksten, at det er et meget synligt vartegn, der bliver stillet op netop på den plads. Men jeg har valgt som medlem af økonomiudvalget ikke at tilkendegive nogen stillingtagen, fordi jeg synes, nu må vi have udsynet til at komme fra de personer i Munkebo, der kan have lyst til at ytre sig
med hensyn til den placering, og så må vi så afgøre sagen endelig, når høringsfasen er slut. Så det er så min begrundelse for ikke at tage stilling på nuværende tidspunkt til placeringen. Det må sige omkring formaliteterne om de tre medlemmers udtalelser, der er det sådan, at de kan få denne bemærkning tilføjet. De kan forlange, at en afgivende mening offentliggøres samtidig med at forfælde til de mindre der opfattes af medlemmer. Men der falder egentlig som fyldstort ved, at den bemærkning, der står her, kommer med. Jeg synes, det er værd at bemærke, at efter vi behandlede det sidst, så har Kulturfonden jo vist sin bevågenhed over projektet med 250.000 kroner. Så det er dejligt, at vi i Munkebo får noget, der virkelig vækker røret rundt omkring, også på den kunstige måde. Så den positivitet, den håber, at vi alle kan følge til ende. Ja, hvor jeg hermed konstaterer, at vi oversender sagen til den offentlige debat og afslutningen her på vores møde efter 14. maj. Det har vi gjort. Det drejer sig om fælles kommunalt koordinationsudvalg. Og det er Socialministeriet, som i skrivelse af 24. juli 95 gav Munkebo Kommune tilladelse til at træffe afgørelse om for det første tilkendelse, ændring eller frakendelse af højeste eller mellemste førtidspension, invaliditetsydelse, bistands- og plejetillæg. For det andet hjælp til iværksættelse af selvstændig virksomhed, herunder anskaffelse af et motorkøretøj. Og for det tredje støtte til erhvervet af motorkøretøj. Tilladelsen blev givet under forudsætning af, at kommunalbestyrelsen nedsatte et tværkommunalt socialt koordinationsudvalg. Medlemmerne blev udpeget, dog med undtagelse af et medlem fra Munkebo og Kernemunde kommunalbestyrelser. Og så er der sket en opsummering af, hvordan udvalget er sammensat. Fra LO Danmark er det Else Justesen, der fra Munkebo, Dansk Arbejdsgiverforening, Bent Nielsen, Gerda Minde, de samvirkende invalidorganisationer Hans Christian Andersen fra Munkebo, praktiserende lægers organisation Morten Sten Jensen, Mesinge, fra Arbejdsmarkedsstyrelsen Marianne Petersen, Nyborg. Og Socialudvalget, de har peget på Niels Lykke Nielsen som medlem. De har ikke peget på stedfortræder, men kan vi tillade os at tolke det på den måde, at det er formand Niels Lykke Nielsen og næstformand Rose Jacobsen. Ja, ja. Det har vi gjort, og hermed, ja, den ord. Jeg har været den eneste, der i hele den fase omkring at få tilfældekompetencen til de her pensioner har været imod det her. Det er med den opfattelse, at jeg mener, at man skulle have haft det mere is i maven og så have ventet med. Socialministeren ville have kommet med i pensionsudvalget 2, der var blevet nedsat. Og det har også vist sig, at kun under 20 kommuner indtil dato har søgt om den her tildelingskompetence. Men demokratiet har jo talt, og så vil jeg lige til slut sige, at den sammensætning til det koordinationsudvalg har fået, den kan jeg også stå indenfor. Ja, vi har godkendt. Så var der punkt 259, pulje til privat pasning i stedet for kommunal. Socialministeriet har afsat en pulje på 30 millioner kroner til hver år 1996 og 97 til en forsøgsordning i en mindre antal kommuner. Forsøgsordningen indebærer, at forældre, der har et af kommunen accepteret behov for pasning af deres børn, får mulighed for at vælge, om de ønsker at gøre brug af en plads i et offentligt dagtilbud, eller i stedet at få et tilskud fra kommunen til brug for en privat pasningsordning. Børne- og Kulturudvalget drøftede sagen, og kan ikke anbefale, at kommunen indgår en forsøgsordning, da der ikke er ventelister i kommunen. Og økonomiudvalget, et medlem kan anbefale, at kommunen indgår en forsøgsordning, og et resultat af forsøgsordningen forelagt, og den tre medlemmer tilslutter sig børne- og kulturudvalgets beslutning. Og Marianne, ja, tak. Jeg synes, det er noget med nogen undren, jeg må konstatere, at den der ringe, kolossalt ringe interesse og forståelse for at give forældrene mulighed for at træffe nogle andre valg til at få passet deres børn,
at den ønsker man ikke at give her i Munkebo. Jeg vil ikke lægge skjul på, at ideen om, at pengene følger børnene i stedet for at følge murstenene, at de passer meget godt ind i Venstres filosofi om, at brugerne skal have det frie valg. Men jeg synes også, at der i ordningen ligger mange andre spændende muligheder for at lade forældre passe deres egne børn, eller få deres egne børn passet på en anden måde, end vi har set det tidligere. Jeg synes, der er forældre, der har arbejdsforhold, som gør, at de ikke har mulighed for at bruge de muligheder, som kommunen giver for at få børnene passet. For eksempel forældre, der har skæve arbejdstider, og som ikke har mulighed for at få hjælpet børnene, inden institutionerne lukker. Den argumentation, man kommer med i udvalget, at der nu ikke er nogen ventelister i Munkebo, den føler måske nok lidt søgt, fordi netop på det møde i februar måned bevilgede vi jo ekstraordinært på byrådsmødet en ekstra stue nede på fritidshjemmet, sådan at der nu må vel siges at være voldsomt fyldt op på fritidshjemmet. Det er rent faktisk sådan, at med den her ordning bliver der givet mulighed for, at hver forældre, som har børn i alderen et halvt til to år, får i stedet for at bruge det offentlige system mulighed for at få ca. 36.000 kr. Om året fra kommunen, og så selv vælge en eller anden form for passning. Det kan være flere forældre, der slår sig sammen om at lave en alternativ dagplejemulighed. Det kan være forældre, der ønsker, hvis de har flere børn og ansætter nogle piger, så de skal ræse ud med børnene om morgenen. Det betyder reelt også, at kommunen får en besparelse for dagplejeområdet på ca. 24.000 kr. Per barn, fordi staten jo går ind i 34 kr. Og refunderer 50% af den her nettoudgift, eller 85% af nettoudgiften, som kommunerne har. Så jeg synes, at det her var et tilbud til nogle forældre, der havde nogle vanskeligheder eller andre ønsker for at få passet deres børn, fordi jeg vil gerne, at man tilgodeser den frie valg og den frie mulighed for forældrenes pasningsordninger. Jeg kan sige, at ordningen, som udkastet ligger fra socialministeren, gælder for børn fra 1,5 til 5 år, så der er altså en relativt lang overrække, man kan gøre brug af ordningen. Det var også med nogen glæde konstatere, at den socialdemokratiske rådmand i Odense Kommune har grebet det her forslag med kyshånd, fordi man så i Odense godt kan give nogle alternative muligheder til forældrene. Ja, Odense. Jakobsen. Nu er jeg talt med den socialdemokratiske rådmand i Odense, men jeg synes, da jeg kunne læse i pressen, at det var med nogen bekymring, hun gjorde det, men dog med glæde, fordi det er et godt for at opfylde deres forpligtelser i Odense, så jeg synes nok, det var en drejning, men fik det til sidst. Jeg vil godt sige, at der var ingen slinger i kulturudvalget, da vi tog den her beslutning. Det var faktisk en enig beslutning. Og det kan man have mange indgangsvinkler til at tage sådan en beslutning. Man kan have Venstres ideologiske indgangsvinkel til det, der siger, at man gerne vil have det frie valg og forældrenes frie ret til at bestemme. Og det har I lov til at mene, at det er den bedste måde at gøre det. Man kan også have en anden indgang til det at sige, hvad man gerne vil have det, som man synes er pædagogisk mest forsvarligt, og som giver den største sikkerhed for forældrene. Så snart vi går i private pasningsordninger, så er der altså ikke den samme garanti og opbakning til, hvis forældrene pludselig står uden pasning. Så er de altså overladt til deres egne problemer. Hvorimod, når vi får dem passet i en kommunal ordning, så er der altid andre hænder til at tage over, hvis der er sygdom og fravær. Så er det ene af den grund, kunne der være et hensyn at tage. Man kan selvfølgelig også tage den økonomiske indgang og sige, jamen hvor kan vi spare nogle penge her? Den indgangsvinkel har vi overhovedet ikke ønsket at diskutere i kulturudvalget. Men vi har til gengæld kigget på, hvad det ville betyde af planlægningsmæssige problemer. For jeg synes, der var en ting, du glemte at sige, Marianne. Der står nemlig højt og tydeligt i Socialministeriets oplæg, at forældrene skal have en valgmulighed. Det vil sige, at de kan på et hvilken som helst tidspunkt i forløbet komme og stille krav om at få en kommunal plads i stedet for den private ordning, de selv har lavet. Og for mig at se, så har vi nu efterhånden fået opbygget et meget flot kommunalt net af pasningsmuligheder, hvor vi kan tilgodese med velvillige byråd undervejs, har kunnet tilgodese det pasningsbehov, der er. Hvis vi skal til at have for mange, der går ud og laver egne ordninger, som kan droppe ud af dem og komme og forlange et kommunalt tilbud, så skal vi have en langt større kapacitet, og det vil betyde, at vi aldrig vil kunne udnytte vores pasningsmuligheder fuldt ud. Vi skal have en kapacitet stående fri, så vi hele tiden kan tage folk ind.
Så jeg synes, at kulturudvalget med sin indstilling har lagt op til, at nu skal vi køre videre med den politik, vi har haft her, fordi den er vi været for styr på, vi vil være vores område helt ind, og jeg synes, det er vi er stolte af, og det er vi glad for, at vi har bakket op omkring. Ja, Marianne? Jeg vil godt lige anføre, at den kommunale ordning skulle være den pædagogisk mest forsvarlige, fordi hvis det er sådan, at det er kommunalt ansatte pædagoger, der skal have patent på at være den bedste til at passe børn, så er jeg i hvert fald stået af. Det vil jeg godt sige med det samme. Jeg har så til gengæld ikke anskuet den her mulighed ud fra planlægningsmæssige synsvinkler. Fordi jeg har anskuet ud fra nogle forældremæssige synsvinkler, at jeg fandt det rigtigt og godt, at forældrene fik den her ekstra mulighed. Jeg er så på den anden side ikke blind overfor, at den måske ikke vil blive det helt store tilløbsstykke. Men kunne man for eksempel sige, at der var 10 forældrepar eller 15 forældrepar i Munkebo, der fik den her mulighed for at planlægge deres egen form for børnepasning, så ville jeg synes, det var et skridt i den rigtige retning. Ja. Ja, da. Ja, jeg må sige, at vi var enige i børne- og kulturvalget, og jeg står ved den beslutning, vi tog i børne- og kulturvalget. Og selvom jeg som venstremand gerne ser privatiseringen, jeg tror altså ikke på den idé her, det må jeg sige. Og så jeg blev styrket i min tro her, da jeg læste Liblinde i fredags, hvor de siger nej tak til bankpiger i Græste Kimnej Kommune. Det er over i den kommune, hvor de har svenskerne til at danse de gamle ved en ulicitering. Og så de har haft ordningen i 2 år, og står i Liblinde, at de har fået tilskud fra det offentlige til at ansætte en privat ung pige, som kunne. Men ingen har benyttet sig af tilbuddet, skriver Frederiksborg Amtsavis. Og byrådet besluttede så i december 93 at indføre et tilskud på 1665 kr. Om måneden, hvis forældre selv fandt en barnepige til at passe børn under 2 år. Pengene ligger stadig i kommunens kasse, da samtlige forældre i stedet har valgt at sætte deres børn i offentlig dagpleje eller vokse. Og kommunen har de sidste 2 år ingen hjemmehjælp. Jeg synes, det var meget tråd, at det har diskuteret i børnepige. Ja, jeg fornemmer, at vi kan afslutte debatten her. Jeg ved ikke, om du vil afslutte mig. Det er Nicolaj. Ja. Punkt 260. Fritidsordning for 4. og 5. klasserne på Mølkjærskolen. Gruppebestyrelsen på Mølkjærskolen fremsender forslag til oprettelse af en fritidsordning på Mølkjærskolen for elever i 4. og 5. klasse. Skolebestyrelsen søger om at få oprettet en fritidsordning med driftudgift på 1.000 kr. Per barn. Til etablering ønskes til inventar med videre 1.000 kr. Per barn. Der er udsendt bilag. Der er tidligere udsendt kopi af skrivelse fra Mølkjærskolen samt fra skolebestyrelsen. Endvidere er der tidligere udsendt kopi af beregning vedrørende fritidstilbud i Stjerneskole. Børne- og kulturudvalget anbefaler, at afsættes midler til forsøgsprojektets drift i 1996. Driften fra 1997 anbefales indarbejdet i budgettet. Projektet evalueres i juni 1997. Der anbefales afsat 15.000 kr. Til etablering. Økonomiudvalget, 2 medlemmer, kan ikke anbefale forsøgsordningen. 1 medlem tager forbehold. 1 medlem anbefaler forsøgsordningen, hvilket vil sige, at sag 1996 anbefales en kassefinansieret tilskud på 25.000 kr. Til etablering. Og lige bede om ord til forretningsordenen. Når man har læst apparatet i fyldstiftige omkring behandling af det her punkt, hvad der måtte komme, så vil jeg lige, at vi behandler punktet, gøre opmærksom på, at jeg i givet fald har et barn, der vil gøre brug af den her ordning. Men da jeg mener, at det er strukturen for den børnepasning, vi vil have her i Munkebo, der mener jeg ikke, at det skulle gøre mig indhentlig i det her spørgsmål. Ingen bemærkninger? Jeg vil så godt som den første sige, at jeg er en af de 2 medlemmer i økonomiudvalget, der ikke kan anbefale forsøgsordningen. Og det udgangspunkt har jeg primært taget med baggrund i den ansøgning om en tilbygning. Jeg mener, at vi generelt må holde øje og holde fast i det budget, vi har lagt, og bruge budgettet og beslutningen omkring det til at fastlægge, ikke mindst
vores løbende drift. Vi ved alle, der kan opstå situationer, der kan være enkelte ting, som vi må forholde os til. Men en sag som den her, hvor det er for mig at se en løbende drift, vi sætter i gang, der mener jeg, at vi bør genvise sådan en ordning til det normale budgetforløb, hvor vi kan få sagen grundigt belyst, alle aspekter inddraget i sagens behandling, og så træffe beslutninger omkring budgettet. Jeg må så sige, jeg kan jo godt tælle, Venstres repræsentant, jeg kan se SF's repræsentant, og også fra Socialdemokratiet. Så derfor da, kan jeg sige, at vi fra den socialdemokratiske gruppe i går rystede sagen, og vi landede på et forslag om, at vi udsætter beslutningen omkring denne sag, til den har været til høring ved kommunens to andre skoler, således at vi giver disse skoler mulighed for at forholde sig til den tilsvarende ordning, og at vi så derefter behandler sagen igen. Der er nogen, der har bedt om ordet, og det er Marianne. Ja, tak. Jeg har ikke spurgt imod at blive refereret i pressen, men jeg har noget imod at blive refereret fra lukkede møder. Jeg har også noget imod, når de referater så kommer ud, ikke er i overensstemmelse med de udtalelser, jeg er kommet med på det nævnte møde. Jeg ved ikke, om borgmesteren har brug for et bombeskjold i den her sag, men jeg har følt som om jeg blev kørt frem i første galet, og så skulle tage kuglerne, der kom ved første salve. Jeg har et bredt bryst, så det går nok. Altså. Men jeg vil også sige, at min forudsætning for at sige nej til tillægsbevillingen alene går på den økonomiske side af sagen. Jeg synes, det er glimrende idé, hvis forældrene finder ud af, at de vil have en eller anden form for pasning af deres børn i 4. og 5. klasse. Det kan jeg kun tilslutte mig. Men det kræver så, ud fra min synsvinkel, at forældrene selv afholder omkostningerne i den forbindelse. Og den vil selvfølgelig være variabel, alt afhængig af, om der er 10 børn, der er 15, eller der er 20 eller 25 børn. Og niveauet vil komme til at ligge på et sted mellem 200 og 400 kroner, afhængig af, hvor mange der tilslutter sig ordningen. Så jeg er helt så bestemt med glæde, at der kommer noget udspil fra nogle forældre, som kan se, at der kan være nogle andre modeller, fordi man måske netop på fritidshjemmet føler, at der er lidt trangt på nuværende tidspunkt, men man så kigger sig om efter andre modeller. Så min betænkelighed gik alene på den økonomiske side. For se, det her det er jo et forsøg, der skal strække sig fra 1. august, resten af året, der kommer man så med et ønske om en tillægsbevilling. Næste år, der er det hele året. Og så kommer der så et klasse mere på, hvis man ønsker det både af 4. og 5. klasse, der skal ind i ordningen. Og jeg er fuldstændig klar over, at det bliver et drønende succes, så derfor behøver vi ikke holde nogen form for prøveforsøg eller videre. Vi kan lige så godt være klar over, at der vil komme et tilsvarende pres fra de to andre skoler, når Vølgepladsskolen starter med den ordning. Og der er der ikke noget nemmere end at være behagelig, end at være positive over for gode tiltag, men jeg føler også, at jeg har en eller anden form for forpligtelse til at være medvirkende til, at vi ikke får en skatteprocent, der kommer til at ligge på den hele side af 20, og det er så min argumentation for, at jeg bakker ordningen op, men så bliver det sådan en brugerbetalt brug til en ordning, det vil jeg ligesom stor glæde. Jeg må sige, det var med meget stor glæde, at jeg så det her forslag i Kulturudvalget. Jeg synes altid, at det har været bekymrende, at små børn fra 3. klasse skulle sendes hjem til kvarterer, hvor der ikke var nogen voksne, og måske går med en nøgle om halsen og passer sig selv. Jeg synes, de har været utroligt små, når vi smed dem ud, men vi har aldrig kunne tage en diskussion om, hvad vi gjorde for de børn, for vi har haft så forfærdeligt travlt med at passe dem, vi i hvert fald hele tiden har vedtaget, at vi skulle passe. Jeg synes, en investering fra en kommune på 25.000-50.000 kroner for et helt år, i den her sammenhæng er småpenge, hvis vi ser på, hvad det måske kan gavne os længere hen. Hvis vi holder børnene i nogle ordentlige tilbud, giver dem nogle gode vaner for så små penge, som det her forsøg ligger op til, eller som den her ordning ligger op til, så tror jeg på, at de penge får vi dobbelt for det igen. Så jeg tror ikke på, at det er en skatteprocentudvidelse på lang sigt. Vi snakker så tit om, at vi skal forebygge, og jeg mener i hvert fald, at i sådan en ordning som den her, der kunne der ligge et vældig forebyggende aspekt. Jeg synes, det er flot, at forældrene har fået udarbejdet et projektforslag, eller et forslag, hvor man har sagt, at det her det handler om en pasningsordning. Det er ikke noget pædagogisk forkromet tiltag.
det er en pasningsordning, som ikke engang er fuldt dækkende, men hvor man siger, at nu kan børnene langsomt sluses ud til det, der skal være deres selvstændighed. Så jeg hilser med glæde, og jeg er ikke spor bekymret for at kigge på det, heller ikke i årene, der kommer, og jeg skal sige, fordi jeg synes stadigvæk, at den forholdsvis beskedne udgift, den må få ind. Og jeg så i gruppen har accepteret, at vi udskyder den til næste møde, så er det med et tilsagn fra gruppen om, at formålet så ikke er, at det ikke skulle blive til noget, men at formålet skulle være, at flere skulle indhavs i tilbud. Så med den, på den baggrund, så er jeg som helt tilfreds med, at det bliver udskyldt noget. Ja, andre bemærkninger til dig. Ja, jeg var også med i Flonsen, hvad jeg synes, det var en god idé, og jeg var også med til at sige, at det er en forsøgsordning. Og med en forsøgsordning, der forstår jeg ikke, at det så skulle blive løbende drift. Og jeg synes egentlig, det er for dårligt, at Socialdemokraterne bare på deres gruppemøde i går beslutter, at de laver om på dagsordenen her til i dag, og så ikke tager stilling til den konkrete sag. Altså man har en ansøgning om at få lov til at lave et forsøg i et år, og det tager man så ikke stilling til. Det finder jeg ikke rimeligt. Desuden så synes jeg ikke, det, at man, og det sagde jeg også på børnsbrugvalgsmødet, at man skulle sætte de 15.000 til etablering, når det nu er en forsøgsordning. Så kunne man godt spare de 15.000 til etablering, og så se, hvad så på de år og nogen, hvad man så kunne foretage sig. Der vil jeg sige, at jeg kan bruge kulturvalgsmødet om de børn, der bruger lykkegasmodestræk, om alle kommunens børn. Og det er alene begrundelsen for, at selvfølgelig skal de andre børn også have det samme. Jeg ser ikke nogen mening. Og forsøget, der er den samme holdning som Marianne, det er blevet en rødende succes. Det kan jeg sige, vi har dygtige pædagoger, vi har nogle gode faciliteter, så det bliver en rødende succes. Det er helt ordentligt. Men det er faktisk med det i baghovedet, jeg sagde, at det kommer til at komme. Og derfor mener jeg, at vi skal have en i vurderingen, når vi laver budgettet sammen. Men som jeg sagde, det er jo godt til. Så derfor hilser jeg også forslaget mig velkommen, og synes, det er muligt. Og jeg noterer mig, at der er flertal for at stå på hånden. Så det er derfor, at jeg siger, som jeg gør. Og vi vil jo ikke blive overrasket over, at vi stiller et forslag. Det er jo alle har jo lov til at stille forslag her i byrådssalen for at sætte til afstemning. Så det er, som sagt, vi snakker sammen på, vi har en lang debat om det. Så det er op til alle at stille forslag her til byrådet, som vi så forholde os til. Ja. Jeg synes alligevel, altså, når de har fået en god idé på indkastskolen, hvorfor skal de så også honoreres for den? Altså, det er dem, der søger om det, og det er dem, der de tager stemme til ifølge lovsordenen. Så kan jeg ikke se, hvorfor vi skal inddrage de andre skoler. Vi vil ikke engang blive interesseret. Altså, jeg synes, Åse på meget flot vis fortalte, hvad det er for mig, så. Og der undrer det mig, at hvis al den bekymring kun skal dreje sig om børnene ved en skole i morgen. Jeg må da sige, rent faktisk og fysisk, så er eleverne fra Svishavsskolen en længere skole. Så det er jo børnenes tag, vi taler om. Og der er da ikke forskel på den ene ende af byen og den anden ende af byen, for mig at sige. Ja, finder du med Christiansen? Jeg vil også kunne tilslutte mig den fremlæggelse, som Åse Jacobsen giver. Og i øvrigt så får jeg den tanke omkring økonomi, at det er noget, der eventuelt kunne komme sammen med puljejob, som vi også diskuterer. Det var et område, hvor man kunne gå ind og lave en aftale med organisationen. Og så er det i hvert fald ikke længere økonomien i opstartsfasen, at der skulle være en mindre variant for at forlænge sig i det. Jeg tilslutter mig også, at vi udsætter det til næste byrådsmøde, og så læser at de øvrige skoler kunne få mulighed for at komme med en mail. Det er også noget, der bliver interesseret, og i givet fald skal vi den her ansøgning tage til behandling på næste byrådsmøde, og der vil vi holde med at vi tilslutter os den her ansøgning. Ja, jeg skylder lige at sige, at da vi behandlede ansøgningen i kulturudvalget, der havde vi faktisk, synes jeg, et meget grundigt grundlag for vores forvaltning og tage beslutning på. For da ansøgningen fremkom til forvaltningen, besluttede man straks, at der skulle være en grundig høringsfase rundt omkring vores system. Og det vil sige, at den har været til udtalelse på
vores fritidsklub. Man har en fritidsklubleder inde, som har sagt, okay, det synes jeg var en god idé. Man har haft det diskuteret i skolelederforer, men der er et led, der ikke har været spurgt, og det er så det første, man kan i, det er forældreledet på Svisserhøjskolen. Og derfor er det rimeligt, at vi så giver dem den ene frist og siger, okay, hvis vi er villige til at tage dem med, så skal vi også høre, om det er noget, de overhovedet er interesseret. Men forvaltningen havde faktisk givet til at have grundigt stykke materiale og tage beslutningen på. Det er fra Mølkebjergskolen, det er jo også, skolenævnet i skolebestyrelsen, men det er jo en af det her rimeligt, at det er også skolebestyrelsen. Ja, du kan ikke få ordet nu, du må vente til senere. Det er betragtet som et ændringsforslag, som Socialdemokraterne nu stiller, altså at vi udsætter sagen og fremsætter den til de to øvrige skoler til. Og der vil vi høre, hvem kan gå ind for det forslag. Og imod. Ja, for eller imod. Det var folk til, der tog det bare knap. Ja. 261. Det er finansiering af planlagt frem og tilbage til Lindhøj, selvfølgelig arkitekt. Ældreafdelingen fremsender notat vedrørende finansiering af 7-1-rums boliger med tilhørende fælles arealer for senildemente opført efter ældre boliglov. Der regnes med opførelse af 7 boliger, da det vurderes, at de ikke kan undvære en eneste af de 15 plus 2 eksisterende pleje- og aflastningsboliger. Der er udarbejdet notat fra teknisk forvaltning, som tidligere udsendt i notatet omtaler opførelse i eget regi, opførelse af boligselskab, samtidig afsnit om forskellige udgifter, hvilke to måder at gennemføre projektet på. Ældreafdelingen peger på, at ud over finansieringsspørgsmålet, er der spørgsmål om daglig drift og vedligeholdelse af en sådan afdeling. Finansieringsformen har afgørende indflydelse på spørgsmålet om en pedel ansat i ældreafdeling eller en viceværd ansat af boligselskab til servicering af beboere og personale til en skærmet enhed. Ældreafdelingen indstiller, at tilbygningen sker efter ældreboligloven og at tilbygningen sker i eget hus. I forbindelse med ramme tilbygningen ved Lindhøj er det ligeledes vigtigt, at kommunen som anvisende myndighed og som arbejdsgiver søger at få så stor indflydelse på byggeriet som muligt. Ældreafdelingen er for øjeblikket i gang med en kravspecifikation til et rumsbolig. Byggeriets udformning og indretning bestemmes i samarbejde med arkitekten. Det må derfor være et krav til arkitekten, at denne har tegnet og afprøvet sine idéer i konkrete projekter vedrørende indretning af boliger for sin bygning. Ældreafdelingen indstiller, at arkitekten vælges ud fra dennes erfaringer med indretning af boliger for sin bygning i skærende indhold. Socialudvalget beslutter at oversende med anbefaling af, at man vælger, at kommunen selv er bygherre, at der søges om midler til udarbejdelse af 3 skitseprojekter i økonomiudvalget. Arkitektvalget foregår 18.3.96 på baggrund af forslag fra forvaltningen. Og økonomiudvalget, der anbefaler den godkendt som indstillet af socialudvalget. Det anbefales, at der tilbydes 15.000 kr. Til hver af de to arkitekter, der ikke får opgaven med projekteringen. Og forslag til arkitektvalget fremkommer fra administrationen. Det er jo glædeligt, men også tiltrængt, at vi kommer i gang med denne tilbygning til vores plejecenter ved Lindhøj. Og det her er så første skridt på vejen. Og vi må sige, at når vi vælger at lade 3 arkitekter komme med et udspil, så er det på baggrund af den gode erfaring, vi har haft med vores bibliotek, hvor vi bruger, jeg vil kalde det lidt penge i den forbindelse. Det var 30.000 eller lidt penge. Men af et projekt til 4-5 millioner kroner, der er det værd, at vi tager de første skridt rigtigt og får 3 arkitekter til at komme med hver sit forslag, således man kan vælge imellem dem. Og det vil så være det første skridt på vejen. Finn Ole? Ja, man kan så lige i teksten i parentes læse, at ældreafdelingen arbejder flere ting med kravspecifikationer til et rumsboliger. Så man jo tænker på, at de senildemente er mennesker, der ofte har en vis
fysisk styrke tilbage til. Men også man skal ligesom tænke på, at placeringen her bliver i nære tilknytning til, at man også kan komme ud og foretage nogle fagarbejde og på græsplæne og fejle lyser og hvad det er. Socialudvalget har jo været på en tur rundt i fædrelandet og se på de tilbud, der er vist i sin ubenænding. Og det har virkelig givet inspiration, som også der kunne komme det her projekt til gode. Derudover der så vi jo også blandt andet, at man nogle steder har indrettet et lille værksted, sådan at mange af de her mennesker, de har en eller anden erfaring fra tidligere arbejde, som de kan bruge et lille værksted, eksempelvis stikker vi her tømmerarbejder og så videre. Det er også en lille del, at man tager i mængde, når man har en snak med arkitekten. Jeg tror nok, vi kan sige, at socialudvalget, som du selv er medlem af, er nok løbende ved selve projektet, så det er gode her. I mange gode her. Ja, det mærker, at man tilslutter sig i stedet. Det her med dagsordenen for det åbne møde. Så skal vi høre, om der er nogen, der har spørgsmål til byrådet. Nu må du spørge. Ja, det er rigtigt, men jeg mener, at der var nogen, der lavede lidt protest imod det der, den struktur, der stod der. Dem, der boede nærmest ved. Nu kan vi sige, at der har sådan forskellige strukturer, der er mange modstandere af. Ikke sagt jo, for eksempel den Robert Jørgensen ude på Stadshavn. I den tur der. Og dem, der boede nærmest ved de har set, at der er protest hos lokalposten. Og nu kan vi sige, sådan en som Søpeter deroppe, hvis vi på befolkningen var indstillet på det, det skulle ødelægges igen. Det synes jeg jo, at det var billigere og bedre med noget grønne områder, end som lavede de dyre skulpturer. Altså, nu har vi jo gjort det i dag. Det er fint. At vi har udskrevet et forplads og lokalplan. Ja. Og derfor var du også lejlighed til at komme med dine synspunkter. Den blev ikke sendt udfaldet forover. Så jeg vil ikke gå ind i debatten her nu. Det er fint, at tårnet op på bakken er restaureret. Ja. Jeg vil ikke have mig besøg, det har jeg haft. Der kommer han. Ja. Men vi er nødt til at slutte nu, fordi det er kun spørgsmål. Jo, ja, debatten, den vil ikke rigtig tage fat på her nu. Nu er et drip i dag, der vil have et eneste. Ja, det er godt. Det er godt dyrt, men vi ved, I er glade for. Ja. Der er mange, der er nok spændt godt for, at de er udgivet, at de har det stik. Ja, det er flot. Det glæder vi os over alle sammen. Ja, men det er så godt. Er der andre spørgsmål? Det er der ikke. Så vil vi om et lille øjeblik tage kort for den.